Jeg skal gøre det meget. Jeg har trøjen så. Kom, vi godt sidde bare mave. Nej, luk røven. Nej, det kan du gøre næste gang. Bare optræden der, bare heroppe. Luk røven. Bare optræden, man ikke kan se mausen. Nej. Jeg har store patter, og du får ikke lov til at slænge på dem. Men bare så det bliver dræt varmt. Hold nu kæft, jeg har det fint. Nå. Er vi klar, eller? Ja. Bare gå i gang, eller? Ja, jeg ved ikke, hvor der er glasset. Nej. Jo, du skal jo have det. Nej, han starter fra venstre. Jeg har skrevet det her fra venstre. Hvor er den henne? Er det ikke med den? Jeg skal da hen den hånd. Luk røven. Ja, Du siger, hvad det er jo. Hvad er det så? Vi siger ikke, om det er rigtigt, før du har smagt alle sammen. Bare drik det hele, der er ikke andre med. Det er det da ikke. Hvis du ved det, må du godt sige det allerede nu, ja. Du ved jo godt, hvad det er jo. Hvad er det? Det er en Tuborg. Almindelig Tuborg. Det er rent Tuborg. Ja, det er ikke, der er ikke blandet Tuborg Classic sammen. Nej, du er ikke blandet. Nej. Så er det svært. Det var den anden. Jeg er helt sikker. Der er sgu svært, det. To kaffe og tur. Ja, det er helt sikkert. Det er en klassik der. Det er lige godt, ikke? Hvad? Nej, du har meget ombestemt dig. Ja, det er en klassik der. Det ved jeg ikke, om han har ombestemt sig. Nej, det var ikke. Nej, ikke. Det var rigtigt, som jeg sagde. Det var godt nok. Er du lige sund der? Nej, jeg mener det, jeg sagde. Ja, den er klar. Kom. Hvad må jeg løfte det der? Nej. Ja, videre. Ja, 6 glas. Ja, 6 glas. Jo, hvor mange øl er der? 6 plads, 7 plads. Det er jo en ordentlig pop, det her. Jeg er ude og drikker fuld eller hvad? Det er jo rigtig pop, det her. Det er meget forskelligt. Ja. Hvor mange øl er der? Der er kun 2 forskellige klasser. Det er den klasse. Hvad siger du, en klasse, eller hvad? Nej, så har bare glasset. Det er en klasse, det der. Ja, det er en klasse, det der. Ja, næste. Ja, hånd on. Hånd on, Per. Rolig. Er der flere, eller hvad? Ja. Du er ikke engang halvvejs. Jeg skal lige have pulse af smag for det. Hvad er det? Jeg må lige smage. Ja. Det er sgu også en klassik der. Ja. Det er ikke svært. Ja. Hallo, mand. Jeg ikke tage hele dagen med her. 2 minutter. Der er jo nogen, der skal passe deres arbejde. Hvad er det? Hvad? Du må også godt lukke til det. Der er mange klassikere. Det er kun klassik i lorte, mand. Nej, det første er super, kan jeg huske. Det var jeg sikker på. Der er to. Ja, du må godt sunde dig. Der er 2 tilbage. Men ombestemmer for nummer 1 eller 2. Nej, jeg ombestemmer ikke. Det er kun den sidste, jeg lige sidder. Det er svært, den her. Han har sagt, hvad det var. Du har sagt noget. Nej, jeg har sagt, hvad det var. Eller han har sagt, hvad jeg troede, det var. Kald en afrunding. Er der flere, eller hvad? Der er 2 tilbage. Jeg er ved at blive fuld. Der er 2 tilbage. Det er små shatter. Nej, de to næste gang, så lukker jeg. Jeg har ikke sagt noget. Nej, jeg tror faktisk, der er en her kilde af det. Ja, det ender nok mindre det til sidst her. Ja, det er en Tuborg. Er du sikker? Ja. Nå. Tak, det er alligevel. Ja. Sidste. Ja, det er en Tuborg, det er helt sikkert. Sidste. Der er nu ikke pisse i det sidste glas. Nej. Nej, jeg vil godt lige gøre det, der. Nej, fik du anden øl i, eller hvad? Det ved jeg ikke noget om. Jeg Martin, har du nogen anden øl i? Selvfølgelig, ja. Det er cola. Det er ikke nogen af delene der. Ej, that's up. Hvis du kan gætte den, så er det sejt, mand. Jeg tror, at det er sådan en Carl Special. Du skal bare prøve med ham. Jeg sad og var smart. Jeg tror, det er Carl Special, det der. Du er færdig nu. Ej, tag det, eller? Ja. Kæft, det er smagt, mand. Hvor mange er rigtige? Hvad fanden har du solbriller på? Det var det, han sagde. Hvor mange er rigtige? Fejl.